Jeg hedder Freja og er 11 år gammel. Jeg har været her på Lilleborg i 9 uger nu. Da jeg gik på min gamle skole derhjemme, var jeg trist og ked af det. Jeg havde ikke rigtig nogen venner og følte mig udenfor. Jeg havde ondt i maven og en knude indeni. Jeg følte, det var min skyld, og at det var mig, der var forkert. Tit ville jeg slet ikke i skole. Jeg var bare trist hele tiden. Jeg ville helst bare være derhjemme. Det var min mors idé, at jeg skulle på julemærk hjem. Jeg var ikke klar over, hvad et julemærk hjem var. Jeg havde set en plakat med en pige i de her røde t-shirts, men dengang vidste jeg ikke, hvad det var. Det ved jeg nu, for jeg besluttede mig for at tage afsted. Jeg ville jo gerne have det godt indeni. I starten var jeg nervøs og usikker på, om jeg kunne gennemføre det. Jeg havde også hjemve. Men min onkel sagde, at jeg skulle tænke på dengang, vi var på skiferie. Der troede jeg, at jeg slet ikke kunne finde ud af det, men jeg lærte det, og det endte med, at jeg tog den sorte pist ned. Det kunne jeg, selvom jeg ikke troede, jeg kunne. Nogle gange skal man tro mere på sig selv. Sådan har det også været her på Lilleborg. Jeg har lært, at jeg kan mere, end jeg selv tror. Jeg har lært, at nogle gange skal man kaste sig ud i ting og tro på sig selv. Jeg har fået nye venner, og folk kan lide mig, som jeg er. Jeg har lært, at jeg kan mere end kan en masse, og at jeg kan mere, end jeg tror. Jeg har fået det bedre end I, og jeg ønsker, at rigtig mange børn, der har det, som jeg havde, kan komme på et julemærk hjem og få samme oplevelse, som jeg har fået. Jeg er glad for, at jeg tog afsted. Jeg er glad for, at jeg fik en chance. Jeg er stolt af mig selv. Nu kan jeg både tage den sorte pist og gennemføre 10 uger på Lilleborg.